Der er valg til Europaparlamentet i maj 2019. Vi præsenterer inden fire kandidater. En fra Socialdemokratiet, en fra Venstre, en fra Radikale Venstre og en fra Alternativet. Velkommen til dig, Morten Klessen. Tak. Og velkommen til seerne. Morten Klessen, 49 år. Far til fire bor i Birsted med sin kone og børnene og har været skolelærer før i tiden og været uddannet befalingsmand i flyvevåbnet og arbejdet med truede børn i Brønderslev Kommune, skiftet til sportschef i Fortuna Jørgen Kvindefodbold, og det er der, du er nu i AB, ikke også? Præcis, ja. ja. Hvorfor skifter du nu byrådet i Jammerborg Kommune ud med at blive kandidat til Europaparlamentet? Ja, nu har jeg været i kommunalpolitik i 13 år nu, og ikke fordi det kommunalpolitik keder mig, men jeg kunne godt tænke mig at prøve at komme ud og prøve mine politiske evner i en anden kontekst, og som lokalpolitiker er du heller ikke, kan man sige, fuldtidspolitiker, det vil du blive her, og jeg tænker, at det kunne være en rigtig spændende oplevelse at prøve at komme ud og opleve mine politiske evner i en international kontekst. Ja, hvad er så din mærkesag som kandidat til Europaparlamentet? Der, der er mange mærkesager. Du nævner et par stykker. Ja, men vi kan jo sige, at vi har jo et Europa i opbrud. Vi har jo et Europa i en identitetskrise. Så der ligger jo nogle, nogle, nogle helt åbenlyse udfordringer i forhold til at få skabt noget, noget solidaritet i Europa. Fordi vi står over for nogle, nogle, nogle store udfordringer på migrationsområdet, på klimaområdet osv. Men helt lokalt er der jo nogle, nogle ting, eller regionalt, som jeg selvfølgelig brænder for i forhold til social dumping. Ja, det må du gerne præcisere. Jamen altså... Det vi ser nu, det er, at vi har et arbejdsmarked i Danmark, der er presset af udlandet arbejdskraft. Man kan sige, at Europas største succes i forhold til de åbne grænser er blevet en udfordring på arbejdsmarkedsområdet. I det vi ser, at, at, at der kommer virksomheder ind, eller uorganiseret arbejdskraft, som, som går ud og, og presser pris i forhold til, til hvordan man behandler sine medarbejdere, både i forhold til løn, men også i forhold til arbejdsvilkår. Så det er en, det er en mærkesag for mig. Ja. Jeg kender det fra USA, der har man meksikanske indvandrere, der går for 7 kroner om dagen i løn. Er det samme ved at ske i Sydeuropa og måske på vej til Danmark? Er det, det du siger? Ja, man kan sige, at det er jo allerede på vej. Hvis vi kigger i Tyskland, Tyskland der er over en million mennesker, der er det, vi kalder working poor. Altså, man har fuldtidsarbejde, men man har stadigvæk ikke råd til øh, de basale leveomkostninger. Og det er en stor udfordring. Og, og det er nogle af de ting, som vi har set i USA gennem længere tid, at de store internationale virksomheder øh, ansætter folk til så dårlige løn- og arbejdsvilkår, at man bliver nødt til at gå ud og få nogle sociale ydelser alligevel. Så det tror du, du kan være med til at oprette eller lave øh, en bedre balance i, i EU? <laughs> Jamen, ja, det er jo. Altså, det vil, det, vil være, det vil være utopi at jeg tro, at jeg kan gå ned og revolutionere det hele, men det er jo nogle af de ting, som ligger som kerneværdi for os socialdemokrater, det er at arbejde for at bedre løn- og arbejdsvilkår i hele Europa, både til gavn for danskere, men selvfølgelig også til gavn for ligheden i Europa. Skal Danmark nu også være med til at, skal vi sige, forbedre den fælles EU-flygtningepolitik og samarbejde omkring indvandrere og flygtninge? Ja. ja, det er jo nødvendigt. Altså, vi bliver jo nødt til, altså, det, det ligger jo i forhold til, at altså, hvis vi skal have åbne grænser, så bliver vi nødt til at have styr på vores ydre grænser. Og det er jo en af de store spørgsmål, som, som kommer op i de kommende år, at sige, hvordan får vi styr på de ydre grænser? Hvordan har vi mulighed for at dæmme op for den flygtningestrøm, som er for nuværende? Men hvis vi fortsætter med den klimaudvikling, som vi har, så vil vi få ekstremt mange øh, migranter. Øh, øh, om 30 år vil det være med op mod 100 millioner, som vil søge andre steder hen, end, hvor de er nu. Og det kan jo Europa selvfølgelig ikke holde til. En bedre fordeling af flygtninger, det du vil gå efter, i stedet for at vi måske skal til at støtte Grækenland og, og Spanien og Italien som er de mest truede dem der får flygtninge fra Afrika og så videre. Og det er jo det her fællesskabet skal træde ind. Det er ja. her solidariteten skal være. Vi skal være solidarisk med hinanden. Og der ser vi desværre for mange lande der lukker om sig selv nu, for hvis vi ikke hjælper Grækenland, hvis vi ikke hjælper Italien, hvis vi ikke hjælper Spanien, jamen så står de jo ene med udfordringen. Og så ser vi jo de tendenser som desværre er i Europa, med de nationalistiske partier, de vinder indpas. Så vi får den der fremmefjendskhed, øh, i stedet for at finde nogle fælles løsninger, hvor vi kan hvor vi kan være sammen omkring det. Det tror jeg på er, er meget mere holdbart. Kommer der flere flygtninge, mange flere, skal de så samles i Danmark eller i... Et andet sted i EU, eller måske i Ægypten, som er et af de sidste forslag, jeg hører. Ja, man har jo talt om at lave et i Nordafrika ja. et sted, og, og det giver jo rigtig god mening, at man ikke sætter sig ud på en frygtelig overfart over vandet, Æ, men man måske finder et flytningscenter, man kan komme til uh, i det nordafrikanske lande. Men det kræver, at, at vi er villige til at lægge penge i det. Det kræver, at vi er villige til at investere penge i Afrika, så vi ikke bare uh, eksporterer problemer uh, til et, til et fattigt land. Mm. Den afgående formand for Europakommissionen, Jean-Paul, Juncker, han siger, at vi skal have et grænsepoliti i EU med 10.000 mand. Hvad synes du og Socialdemokratiet om den ting? Jamen, og det er jo kendt det. Altså, man kan jo godt diskutere, at, at hvad er det, skal vi lave et fort Europa? Det er vi jo ikke interesseret i, men, men umiddelbart bliver vi nødt til at styrke vores, vores ydre grænser. Mm. Hvis vi ikke styrker vores ydre grænser, så, så, så får vi det, vi ser nu netop, at, at nationerne lukker grænserne og lukker sig selv om sig selv. Og det har vi ikke råd til. Så derfor bliver vi nødt til at investere i de ydre grænser. Og det kan være politik jo. Så du går ind for en solidarisk EU-flygtningepolitik? Ja, helt ja, sikkert. Godt. Hvad siger du til dansk klima- og miljøfremtid? Vi har jo en minister, som heller vil hedde klimaminister, en landbrugsminister her, vi må mærke i, Jakob Ellemann ja. fra Venstre, ikke? Jo, men vi det er kan... en vigtig sag. Jamen, det er det, og vi taler meget grøn omstilling. Og man kan sige, at i Folketinget nu bliver det talt rigtig meget i grøn omstilling. Men for mig er det rigtig vigtigt, at vi handler på det. Det er fint, at vi laver grøn omstilling for 5,5 millioner i Danmark men en grøn omstilling for 550 millioner europæer, vil give langt større, langt større mening og give langt større hvad hedder, slagkraft, hvis, hvis vi virkelig skal flytte noget på, på klimaområdet. Mm. Så nytter det jo ikke noget, at man går den vej, som Tyskland går lidt nu. Altså, man, nu nedlægger man a-kraftværker, og så begynder at starte brugekrydsværker rundt ja. i, i Tyskland. Det vil jo være et kæmpe slag for vores forsøg på at nedbringe CO2. En. Så det er rigtig vigtigt, at vi snakker alternativ energi og alternativ omstilling. Hvordan er det, vi kan udnytte øh, vores energi? Det kan godt være, at der blæser rigtig meget heroppe i Nordjylland, så laver vi rigtig meget vindenergi. Men solen, den skinner syd sydpå, så kunne det være, at de skulle lave noget, noget solenergi, og på den måde lade lad energien strømme på tværs af grænsen. Ja. Tyskerne går vel også til noget, andre vil kalde ekstremer. De vil til at forbyde dieselbiler i, i store byer, ikke? Og, og Ja, forbyde køerne, der brutter og laver CO2. <laughs> ja. ikke altså, Det ville da skabe noget ramaskrig ja. i dansk landbrug, hvis det kom ja. hertil. Det er rigtigt, og der, der er jo mange, mange snakker om, når vi snakker det der i forhold til, om skal vi skal spise mindre oksekød i forhold til, hvor ja. meget køerne brutter ud på marken. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, for, for at vi får kigget på den omstilling, vi kan gøre noget ved netop ja. transport. Hvis vi kigger på transport og vi kigger på udviklingen, så ligger udviklingen der teknologisk jo i forhold til, at vi kan godt forlange, at dem, der kører ind i byen, de skal køre i enten hybridbiler eller elbiler. Så vi ikke får det, det, det svineri i, i, i storbyen. Den forgangne sommer har der jo meget tørke, der har ramt flere landmænd hårdt. Kan de overleve i et rekonstrueret EU, efter at England for eksempel er gået ud og og måske du er kommet i parlamentet. <laughs> jo, selvfølgelig. Altså, det, er jo, det er noget. Det er jo hele tiden... Og, og det er jo det, det er jo i politik, er jo ikke så voldsomt, er jo ikke så, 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 grænset delt op, som, som vi nu vil gøre det til. Det er jo... Langt de fleste ting, det, bliver, det foregår i et konsensus. Så det, det, tænker jeg, det, det, det er muligt. Ja, men dansk landbrug, det har jo været meget med, med bacon-eksport til især England, men også til de øvrige EU-lande og, og dyrehold, ikke? Skal vi til at være mere øh, øh, grønne, også på den måde, at det bliver mere planter, der skal præge dansk landbrug, så kan det også være, at der bliver nogle nye kriser, vel, ja. der skal tages svar om. Ja, det er klart. Altså, sådan er det. Men vi har altid været omstillingsparate i Danmark, og jeg er sikker på, at landbruget også vil være i stand til at omstille sig til eventuelt nye, nye, nye vilkår. Hvad med dansk fiskeris fremtid i EU? Ja, dansk fiskeri er jo udfordret lidt af Brexit også. Øh, ligesom, ligesom de øvrige også og landbruget er. Ja. Øh, I forhold til at øh, langt, øh, er ikke langt en, en del af fangsten også foregår i, øh, i, øh, i de britiske farvande. Øh, men jeg er sikker på, at at der kommer noget løsning på, øh, på aftalerne, fordi det er britterne jo også, øh, de er på os på, på, kan man sige, på dansk side, og, og bruger det internationale, eller europæisk farvand til at fiske i, så jeg er sikker på, at der kommer en, en god løsning deromkring, men, men det er bare rigtig vigtigt, at vi får diskuteret det igennem, så vi er sikre på, at ikke, øh, det nordjyske fiskeri lider en øh, en krank i, i hele ja. den her Brexit. De frygter jo meget, at, ja. at Storbritannien går ud. Altså, vi har været op og tale med skotske fiskere, der siger, at det er okay med danske fiskere heroppe ja. og i det øvre i Storbritannien, men vi skal bare have nogle flere kvoter. Altså, så der bliver slagsmål om fiskekvoter ja, blandt andet. og det gør det jo uanset hvad. Og det, ja. det må vi jo sige unægteligt. Er det jo altid en kamp omkring, øh, omkring kvoterne. Og det er jo en af de ting, som jeg som politiker skal jeg sætte mig rigtig godt ind i, fordi der er rigtig mange ting omkring det, det fiskeripolitiske, som jeg skal læse op på, men jeg har heldigvis kontakt til til fiskeindustrien, og de har lovet og ikke mig, så jeg er klar til at tage kampen nede, okay. nede i, i EU. Theresa May mener jo, at de skal have en blød Brexit, de skal have aftaler med EU, men der er mange flere i dag, der taler om en hård Brexit, altså er EU, EU får slet ingen aftale med Storbritannien, når de går ud. Det er jo allerede i marts næste år. Så det, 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 betyder 25 procent moms på alverdens ting fra Storbritannien. Hvad, hvad vil der ske? Vil det være en katastrofe? Jamen jeg vil sige, at de handelsaftaler, vi har med, med, England, har jo været, har været, eller Storbritannien har jo gavnet os, og det har også gavnet Storbritannien. Og jeg tror også, at, Storbritannien har fundet ud af, hvor meget EU, der egentlig er i dagligdagen. Jeg tror, at de enkelte borgere og virksomheder generelt har fundet ud af, hvor meget samarbejde der i virkeligheden er. Så jeg har stadigvæk en en god tro på, at man, man kommer frem til en, en fornuftig løsning, så vi ikke bare får et clean cut, fordi det tror jeg absolut. Europa vil blive udfordret af, og Danmark vil blive udfordret af, men ikke mindst Storbritannien. Det vil blive voldsomt udfordret. Tror du altså på en blød Brexit? som... Siger. Jeg, jeg har næsten lyst til at sige, at jeg tror ikke, der kommer en Brexit, øh, fordi jeg ja, er sikker på, at der kommer med. Ja, Jeg ved det ikke. Altså, der er så meget på, der er så meget på spil derovre. Man kan se, at øh, folkestemningen har jo ændret sig voldsomt øh, til, at der er 63 procent, der faktisk er for øh, EU nu. Øhm, og det er lidt vildt, at når man, når man kigger på øh, det, der var søgning, den, den største søgning på Google-maskiner på daværende tidspunkt over for England, det var, hvad er EU? Så man kan sige, at der har været en mangel i debatten omkring, hvad EU gør og hvad EU vil i England og den her, eller i Storbritannien og den har de jo fået nu. Ja, men EU skal også forberede sig på, at det kan gå galt, Og, og det de og melder sig ud som de har. Lige præcis. Lige, og, er det? Ja, og jeg tror, at der kommer to dagsordener. Det, ja. det må jeg sige. At, ja. Og det der skal man selvfølgelig være lidt beredt og sove med stolen på i, i begge sammenhæng. Efter Storbritanniens eventuelle exit og det tyder alt trods alt på ja. i øjeblikket, så omfatter EU 27 lande, skal der flere ind. Ikke umiddelbart. Vi kan sige, at i forhold til da vi fik mange østeuropæiske lande ind, har det jo netop været en af de ting, der har givet tryk på, os, på vores arbejdsbevægelse, mm -hmm. fri arbejdsbevægelse. Der er kommet meget arbejdskraft fra, fra Østeuropa og den meget rundt. Så det har givet give nogle udfordringer. Umiddelbart at, kunne der godt være uh, lande som uh, Serbien uh, osv., der, der måske kunne, kunne gå på uh, og gå med. Uh, men der, der er et stykke, stykke vej nu. og snakker vi Tyrkiet, så ved jeg jo ikke, om det bliver i, i min levetid. Nej, vi må se. Der er jo andre end Tyrkiet, Makedonien, Serbien ja. og Bosnien, Herzegovina, Nemesix. Montenegro. Der er mange, der vil ind i ja. EU. Men hvad siger du, din dine holdninger er? Ja, men skal vi skære den ud i pap? Jamen, ja, umiddelbart så, så tror jeg ikke, at vi har vi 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 plads og rum lige nu. Æ, selvfølgelig skal vi arbejde på at få integreret den ja. stille og roligt ind, så, vi, så det giver os muligheder. Æ, men som ikke vil overraske, ligesom sidste gang, hvor jeg tror, vi fik lukket op for, for flere lande, end vi havde gavn af. Okay. Der er også nogen, der taler om, at landet skal smides ud. Uh, uh, Ungarn har en ja. diktator, det der er vist almindeligt uh, kendt, ja. og det, det, er han måske oven i købet stolt af, Orbán. Og Tyrkiet, der vil ind, de har også en diktator. Ja. Hvordan har du det med diktatorer i, i EU? Vi har, jo, vi har jo helt klart, øh, i forhold til, hvordan man, demokratiet skal være, der, ja. der er jo fast regelsæt omkring det, og man kan sige, at Viktor Orbán har jo udfordret det, og der har der også været rigtig mange diskussioner nede i parlamentet netop omkring mm. Viktor Orbán, men han har jo fundet sig allieret lidt i Polen, øh, som har udfordret lidt øh, i forhold til, øh, hvordan, man, hvordan magtens tredeling er, ja. og hvordan demokrati i det hele taget med, med pressefrihed osv., osv. Hvordan, man, hvordan man kører et, et, et frit og, og, og godt demokrati men jeg er sikker på. Jeg er sikker på at der skal nok komme en løsning på det, fordi jeg tror heller ikke Ungarn har har lyst og råd til at ryge ud af EU, og jeg tror heller ikke de har lyst til at trække sig ind og, og blive sig selv kun. Men der er selvfølgelig nationale stater, og det skal ja. vi arbejde meget på. Og jeg er jo ikke den type der siger at vi kan sanktioneres ud af det hele. Jeg synes jo ikke at sanktioner nødvendigvis er løsningen på øh, på, på alt. Nej. Jeg tror jo jeg, jeg tror, at, samtidig, at vi, vi bliver nødt til også at komme mere ind på den folkeoplysende del, så borgeren, i Ungarn, blandt andet også for at se, hvad er det for nogle goder, som, som man rent faktisk får ud af at være i Europa, og være en del af fællesskabet. Man kan vel sige, at Danmark har trukket lidt i Ungarns retning med pigtråd og spærreballoner for flygtninge. Vi har jo trods alt indført grænsekontrol, og haft den i lang tid mod Tyskland og, og Sverige, og der bliver strammere flygtningepolitik, som også Socialdemokratiet har hjemme med til at, ja. at bestemme. Så, så er det naivt at tro, at at, skal vi sige, at det bliver så åbent for folk udefra, som det har været? Nej, jeg, jeg, jeg tror, jo, jeg tror på igen, hvis vi får styr på de ydre grænser får vi styr på de ydre grænser, så er jeg sikker på, at vi også får styr på de indre grænser. Ja. Og så tror jeg, at det eneste, vi kommer til at sætte op, det er, det er, det er ned mod Tyskland. Så tror jeg, at de grænsebomber de kommer væk på et tidspunkt. Og så når vi får styr på, og det er jo, som om vi har styr på, på, migrationen for, nuværende. Så jeg har en tiltro til, at, at bliver åben igen, så vi får den frie bevægelighed rundt i Europa. Det har jeg da en tiltro til. Okay. Vi skal til at have nogle lidt kortere bud, men på stadigvæk væsentlige spørgsmål for at nå det. Da vi er jo inde i EU med fire forbehold i Danmark. Det ene er en af unionsborgerskab. Hvad siger du, og Socialdemokratiet i dag til... Og ja, den, den, den er helt udelukket. Den er død? Ja, ja den Nå. er død. Okay, det var et ja, hurtigt ja. svar. EU'en, skal vi med i det europæiske? med Jamen, samarbejde? Jeg synes jo, det er rigtig vigtigt, at hvis vi skal have et ordentligt samarbejde, ordentligt arbejde nede i, øh, i Europa, og vi skal også skal have et ja. ordentligt valg, så tror jeg, det er vigtigt, at vi, nogle af de forbehold, der er lagt ud, det er jo ikke noget, vi skal tage i den europæisk politiske øh, mm. diskussion. Det er noget, der skal foregå til folketingsvalget. For det er jo dem, der i princippet beslutter, hvad der skal til folke, folkeafstemning. Jeg synes jo, det er vigtigt, at, at vi arbejder tæt sammen. Hvis man sidder ved bordet, så, så er det super fint, man, man også kan trække stolen derind. Men hvis der ikke er folkelig opbakning til det, så er det ikke nogen af de ting, vi skal arbejde med. Vil du gerne gå over til euro i stedet for danske kroner? Øh, hvornår har du sidst brugt en dansk krone? <laughs> Nej, det kan du jo selvfølgelig spørge op retorisk, ja. Forsvarsområdet, hvad siger du og partiet, Jamen, Socialdemokratiet, til det? det er jo igen lidt det samme. Hvis der ikke er folkelig opbakning til det, så, så er det jo håbløst spørgsmål at begynde at stille ud fordi så får vi netop diskussioner omkring ja. nogle, nogle ting, som ikke er væsentlige i Europa. Er du tilfreds med, at vi har jo haft forbehold med retslige indre nej. anlægner, og så vi sagde nej til ja. Europol og politisamarbejde i Europa for nylig? Ja. Skal vi af med det forbehold? Og det igen, kan jeg sige. Hvis der er folkelig opbakning til det, så synes jeg, det vil være fint at kigge okay. på det. Men det er jo ikke en diskussion, jeg synes, vi skal have, fordi nej. så får vi rigtig svært ved at diskutere, hvad der er vigtigt i Europa. Ja. Hvordan ser du EU-administrationen i dag fordele og ulemper. Ja, men det er jo en koloss ja. og, og, og som det altid være. og der vil altid være noget øh, i, i sådan en koloss, som man siger, det det kan godt blive bedre. Der kan godt blive bedre øh, i forhold til hvordan institutionerne, de europæiske institutioner virker, om det er øh, om det er parlamentet eller det er europa eller ja. det er Kommissionen. Altså det, det er klart. Det er en stor, det er en stor koloss, og, og, og de ting der virker, skal vi arbejde videre med, og de ting der ikke virker, ja. Jeg tror også, vi skal erkende og så sige, det må vi arbejde hen imod og få afskaffet. Ja. Sammenhold har været vigtigt, når vi i dag har en præsident i USA, for eksempel, der siger, America first. Skal vi sige Europa first her i EU? Jamen, hvis vi holder sammen, har vi jo den største økonomi i verden. Og vi må desværre sige, at det, der tæller her i verden, det er jo det er jo penge. Ja. Men skal vi have en ordentlig klimadebat, hvis vi skal have en debat omkring virkelig at flytte noget på det grønne område, så bliver Europa nødt til at stå sammen. Fordi det er det eneste flagskib, der er vældig. Vi ja. ved, at Donald Trump han ikke vil, og vi er også sikre på, at, at, at at Kina og Putin heller ikke byder ret meget ind med det. Macron i Frankrig og måske også Merkel i, i Tyskland er begyndt at lufte tanker om, at Europa skal have sit eget forsvar, fordi Trump er, som han er. Ja. Æh, hvad, hvad siger du? Jo, og det, og det, kan, vel, det kan blive en lang debat øh, i forhold til, jeg er sikker på, at... Øh, at Trump, han er der ikke de næste 25 år øh, i USA. Han har der kun 8. Så, ja, lige, lige præcis. Så jeg er sikker på, at, at, at det skal nok, nok løse sig ud i sig selv, inden vi ja. får smidt os okay. ud i alt for meget kaos. Hvordan vi fører valgkamp, du og dit parti? Øh, fordi det er jo ikke startet endnu. Det er først nu, det starter, vel? Ja, præcis. Og, og, og det med valgkamp, det er jo også, hvem gider at høre. Æh, nu taler vi sammen i 20 minutter omkring det europæiske politiske. Det er meget svært at samme folk øh, til. Det er meget svært at få medieopmærksomhed omkring det. Og det kan jo risikere drukken i valg det ved ja. vi ikke noget om i folketingsvalg. Og så bliver alt fokus på øh, på folketingsvalget. Øhm, og det ved vi jo. Og det er en, det er en konsekvens. Men vi ved ikke, hvornår Lars Løkke han, øh, trykker på valgknappen og siger, at nu skal det være folketingsvalg. Er der noget om det, Niels Havsgaard siger? Nemlig, at folk kan bedre overskue den øh, store, bagedyst og vild med dans afgørelserne end at stemme i EU? <laughs> ja, det er det. Men, men jeg, jeg, jeg tænker egentlig ikke, at det er, det er svært at ende med i den, den store vil Man Vil man give lige så meget tid til at lytte til uh, de europæiske politiske uh, diskussioner, jamen så tænker jeg, at man kan blive godt informeret, ligesom man gør i badedysten. Jeg kan ikke bage en kage med fondant, uanset om jeg har set programmet alligevel. Og jeg kunne nok heller ikke uh, løse det hele, den europæiske udfordring ved at, ved, at, ved at lytte til, men jeg bliver trods alt oplyst. Morten Klessen, du skal have 30 sekunder til at fortælle om, hvorfor skulle folk stemme på dig, så du kommer i Europaparlamentet. Værsgo. De skal selvfølgelig stemme på mig, fordi jeg som socialdemokrat vil bruge nogle af de socialdemokratiske værdier i forhold til lighed, i forhold til fællesskab, i forhold til solidaritet, til at løse nogle af de helt store udfordringer, som Europa står overfor. På klimaområdet, på migrationsområdet, på miljøområdet. Det er rigtig vigtigt for mig, at vi står sammen i fællesskab i Europa, hvis vi skal de, løfte de helt store udfordringer. Det er Socialdemokratiet er garant for, og det er nogle af de ting, jeg vil arbejde rigtig meget på. Tak til Morten Klisen. Det var Socialdemokratiets EU-kandidat. De tre andre, vi præsenterer i andre udsendelser, er fra, fra Venstre, fra det radikale Venstre og fra Alternativet. Tak for nu og på gensyn.